Hej, jeg hedder Christina, og jeg vil fortælle jer lidt om, hvordan man lægger billeder og hvordan man lægger video ind fra YouTube på jeres blogs. Det vil jeg lige vise jer her. Og jeg er lige nu på forsiden i kontrolpanelet ved jeres praktikblog her. Det er så bare min, den her. Det jeg gør, det er at gå ind under, nu vil jeg tilføje et nyt indlæg. Gør det her. Og vi siger, at jeg vil skrive noget om dinosaurer. Det har jeg gjort her. Det er lige overskriften. Og jeg vil så gerne have tilføjet nogle billeder til det her. Så er der den her lille brik her, hvor der står tilføje medier, og det er selvfølgelig her, vi skal gå ind. Upload filer. Fint nok. Så går derind. Bum. Og den henter I så lige, hvor I har liggende. Jeg har så bare lagt den her. Og jeg har lidt forskellige billeder liggende. Jeg overstreger bare dem alle sammen og lægger dem ind. Sådan der. Duk. Det er lidt forskelligt herinde. Ja. Hvis det så bare lige er det ene, og det siger vi, det er det lige første omgang, jeg vil have ind, så trykker jeg lige af der. Der er kun sådan et flueben i den der, det er derfor kun den, jeg sætter ind. Indsæt. Bum. Så var den der. Det jeg kan gøre nu, det er så at redigere på størrelsen ved at trykke her. Bum. Så kan jeg gå ind og gøre den mindre, hvis jeg vil have det. Jeg går ind og bestemmer, hvor den skal sidde. Det kan være, at den skal være i midten, til højre eller til venstre. Jeg er egentlig fint tilfreds der med størrelsen, så jeg siger, at der ikke skal ske noget. Så ja, det var fint. Vi siger så, at jeg har haft et lille oplæg her, hvor der er sådan nogle elever, der skulle tegne dinosaurer, og det er så dem her. Og dem vil jeg gerne have ind i et album, altså hvor de ligesom ligger sammen. Så der skal man så herop trykke lav et galleri. Ups. Og det var de tre her, jeg vil have, så jeg giver dem lidt flueben. Og trykker den og indsæt. Så kommer de ind som et galleri her. Lige nu ser det bare sådan her ud, men når man går ud og udgiver det, så vil det være rigtig fint. Ja. Man kan så gøre det, at man laver lidt om på udseendet af det. Det er så, hvordan man vil have billederne til at se ud i albummet. Og der kan man prøve, så man kan få et slideshow, eller få billederne til at stå som cirkler, og man kan lave forskellige ting. Det kan man jo lege lidt med. Nu sætter jeg dem som cirkler, det kunne da være meget sjovt. Sådan. Ja. Foruden de her to ting, så vil jeg så også rigtig gerne have en lille film sat ind. Og den vil jeg gerne sætte ind som det allerførste. Så trykker jeg igen på den der tilføje medie og indsæt URL. Og så går jeg ind på YouTube. Det er nemlig her, jeg har min lille video liggende. Ja. Nu ser vi det den her video, jeg rigtig gerne vil have. Ja, det ser det meget godt. Bum. Så overstreger jeg koden her. Kopier. Og sætter ind. Sådan, så står den der. Det kommer til sådan her ud, men vil stå som en video, når den bliver udgivet. Nu skal jeg lige finde ud af, at jeg vil gerne have den stående på 3. årgang. Ja. Tekst. Ja. Tekst. Okay. Ja. Så siger vi simpelthen bare udgive. Så kommer det til det sådan her ud. Vi har først vores video. Ja, overskrift. Videoen. Så er det det der lille album, vi lavede. Du kan se, de er formet som cirkler. Det var fordi, det var det, jeg sagde. Det er måske ikke så smart, man kan se hovedet, det var vildt af. Og det enkelte billede, som vi skal kunne se. Og man kan så trykke på dem og gøre dem store, hvis man synes, det er lidt sjovt.
Ups. Derovre. Hvis det.